Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en ny serie start med kanalen, som altså hedder Kongerne af England. Eller gør den egentlig det? Det er faktisk en meget typisk ting med mig. Jeg har det med at finde på mange fede idéer til serier, og når jeg så skal optage serien, så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal kalde serien. Men der kommer højst sandsynligt til at hedde Kongerne af England, hvis ikke, så ved I hvad den hedder i hvert fald, fordi det kan I se på titlen. Anyways, der er sikkert mange af jer, der undrer jer over, hvor fanden jeg er henne, og jeg er altså hjemme ved min fætter lige nu. Hvor jeg skal være et par dage, fordi vi har aftalt, at vi er sammen lidt. Han har også en kanal, som I kan tjekke ud nede i beskrivelsen. Han ligger også i min softbox, hvis det er. Og der har vi aftalt, at vi skal prøve at optage lidt videoer til hinandens kanaler og så videre, og prøve at kickstarte lidt. Så ja, vi er her de næste par dage, og vi kommer til at optage en masse videoer til jer, som I kommer til at se meget snart. Men lige nu er det altså lige mig, der kører solo her med min nye idé til en serie. Og basically, hvad den går ud på, det er, at jeg skal starte en karrieremode, helt ny, frisk karrieremode. Bare rolig, min Wolfsburg-karrieremode, som jeg har, også kommer stadig til at fortsætte helt normalt. Men den her, det bliver en hurtig, sådan hurtig karrieremode, som simpelthen bare går ud på at vinde Premier League med Chelsea. Simple as that, jeg skal bare vinde Premier League i første sæson. Hvis det ikke lykkes, så ved jeg ikke, hvad jeg gør til den tid, men det må vi se på. Men egentlig er det bare det, så yes, lad os bare komme direkte i gang. Vi kommer så til at spille på verdensklasse og 5 minutter per halvleg, tænker jeg. Vi kan selvfølgelig også lige trække lod til vores Champions League-gruppe her engang. Bum bum, vi er altså i gruppe med Roma, Sevilla og Sporting. Well, vi er altså blevet inviteret til en preseason tournament her, og vi tager selvfølgelig bare American Challenge Cup, den med mest penge i selvfølgelig, og den med de sværeste hold at spille mod, så vi får en rigtig udfordring, inden vi går i gang med sæsonen. Her har vi lige målsætningerne, det kan synes jeg være lige meget, for vi skal jo bare vinde alt lortet, vinde pokalen og vinde titlen selvfølgelig. Så noget jeg altid starter med at gøre, når jeg laver en ny karriere, det er altså at rydde op i truppen, så vi kigger altså lige, hvad vi har her, og hvad vi ikke kommer til at bruge osv. Godt, så vi kan se, at vi har så bare sat alle vores unge spillere, jeg ikke regner med at bruge til leje her. Og så har jeg så sat 3 spillere på, på transferlisten. Det er altså Mikel, Pato og Falcao. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg kan sætte Falcao og Pato på transferlisten, fordi de jo sådan set er, lånt af Chelsea, men okay. Godt, så vi har altså fyret en masse forspørgseler afsted på en masse spillere her, som vi kan se. Allerførst, vi har fået forventninger fra Champions Cup her, selvfølgelig vinde pokalen. Godt, godt så. Overraskende nok. Og her har jeg så spurgt en masse forskellige spillere, vi kan se. Der er faktisk ingen af dem, udover Dani Alves og Carvajal, hvor de giver en direkte pris. Vi kan se Dani Alves her. Jeg tænker, om vi skulle prøve at signe ham i hvert fald. Lad os prøve at føre 16 millioner, og så Ivanovic i stedet for ham. Hvad siger I til Falcao og 40 millioner? Bum, vi fortsætter så her og får svar på endnu flere forspørgsler her. Ibrahimovic, igen, det gider jeg ikke at sælge ham. Danilo er lige skiftet til Real Madrid, selvfølgelig fair nok. Alaba 69 millioner. Nej tak. Lacazette 61, Griezmann 74. Boateng igen, Bayern, siger nej tak. Mats Hummel 66 millioner. Og Naldo 28 millioner. Det er altså store prisskiller, vi har på dem her. Alaba tror jeg i hvert fald med det samme, vi siger nej tak til. 74 millioner for Griezmann, det er jo også bare fuldstændig vanvittigt. Boateng vil ikke rigtig af med, det er fair nok. Man summer sig alt for dyre. Vi prøver at få fyret bud afsted på Naldo. Så fyrer vi også Falcao plus 40 millioner afsted for Lacazette. Godt så. Okay, Barcelona har accepteret 16 millioner plus brænder sig ved Vardovic for, Dani Alves. Og den tror jeg altså er rimelig god deal. Så ser vi, hvad der sker derfra. Vi får et transferudbud på John Obi Mikel også her. Ja, vi kommer ikke til at bruge ham, så farvel Mikel. Og her siger de altså, at de skal have 65 millioner for Benzema. Hvis jeg siger vi 50 millioner, så ser vi hvad der sker. Og så skal vi altså spille vores første kamp her i serien mod Valencia. Vi kører selvfølgelig bare med stærkeste afstilling her. Azpilicueta, Terry Kale og Ivanovic nede i forsvaret selvfølgelig. Courtois på kassen, Willian, Fabregas, Matic på midtbanen. Og så Pedro Costa og Hazard op foran. Så har vi selvfølgelig også lige bænken her, hvor vi har lidt at være at skyde med. Jeg fandt så lige ud af, at Willian faktisk er spiller, for landshold lige nu, så han kan vi selvfølgelig ikke bruge for han. Så jeg tænker, vi bare smækker Lucas Pearson derop. Ja, det gør vi. Så kører vi altså i første kamp her i træningsturneringen, inden sæsonen starter mod Valencia. Det er i dybden til Costa. Come on, Costa trækker ind i banen. Skyder med højre benet. Ui. Spiller en kort der. Videre til Hazard. Videre til Pearson. Skyder fra. Ej, ikke ordentligt skud. 0-0 valgene. Fair nok. Vi prøver lige at lave lidt ændringer her hurtigt. Har altså brug for lidt mere pace op foran, så vi sætter Remy derop. Fabregas. Perfekt aflevering i dybden til Remy. Come on, Remy. Ude på kanten der. Hvem har vi? Pedro. Bare lige på, Pedro. I dybden der til Remy.
Come on, Remy. Har stadig bolden. Lyder til Hazard. Vinder bolden. Ah. Oh shit, så har de bolden der. Ah, fuck, come on. Ah, det er skidspark. Ud på kanten der til Kennedy, så er du stukket afsted, Kennedy. Hvem har vi der? Ah, come on. Shit, så er han igen derude på kanten. Chelsea. Det var tæt på, det var tæt på. Væk med den der. Come on, kom væk med den, tak. Der pressede de lige på et stykke tid der. Godt, det er godt kæmpet Loftus Cheek det der. Eddermame godt kæmpet i dybden til Remy, skal vi have en sidste chance? Videre til Hazard, eller Pato, eller hvem jeg har deroppe. Jeg kan ikke engang se, hvem jeg har. Får de åndspark, sidste chance nu. Aller sidste chance. Jeg har bolden der. Lægger den ind over. Får den åndspark. Prøv at lægge den ud der, please ikke flot af, der var please ikke flot af. Pato med bolden. Sidste chance. Holy shit. Vi har den igen derude. Nej, der kommer til at aflevere den. Kom så Kennedy. Kom så Kennedy, ind over sidste chance. Ah, fuck. Well, kampen slutter 1-1, eller 0-0. Vi havde lige lidt chance til sidst. Og Valencia havde altså også lidt chancer, men fair nok resultat selvfølgelig. Okay, vi har altså to transfer-sæt, vi har accepteret her. Først Naldo for 20 millioner, og så Lacazette for 40 millioner plus Falcao. Så vi skal altså lige nok give dem en kontrakt her. Så der er altså kontrakttilbud afsted der. Og så lige på Naldo også her engang. Bum bum. Så skulle der være styr på det i hvert fald. Her har vi fået et transfer på Diego Costa. Holy shit, hvad vil de give? 42 millioner ved Spursky. I kan give 70. Bum bum. Tre transfertilbud her har vi altså fået. Først på Falcao, 16 millioner fra Crystal Palace. Ah. Så har vi altså her fra Fabregas. 48 millioner. Holy shit. Okay, lad os prøve at sige 60 millioner. Og så det sidste på Pato her. 20 mil. Bum, Real Madrid er altså også accepteret transfertilbud på Benzema, så der prøver vi selvfølgelig også bare at give ham en kontrakt. Og så til sidst her på Dani Alves også. Han har altså accepteret alle vores betingelser, også kontrakten her. Så Dani Alves, ham accepterer vi sgu. Well, således slutter første episode, altså her vi kan se, at vi fik spillet en enkelt kamp. Og så fik vi altså også købt selveste Dani Alves til højrebakken der, i stedet for Ivanovic, fordi Ivanovic er skrald. Anyways, det var det for første episode, så yes, selvfølgelig. Hvis I nyder videoen, må I meget gerne smide et like. Skriv ned i kommentaren, hvis I synes om serien, om der er noget, jeg kan gøre anderledes. Noget, jeg skal gøre bedre. Jeg kommer selvfølgelig til at spille lidt flere kampe per episode senere hen. Nu var det lige fordi, der var transfervinduer, altså noget der også. Skriv også jeres forslag til, hvad spiller vi kan købe ned i kommentarerne, så yes. Anyways, så er der så igen at sige, at tusind tak, hvis I var sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.